igen og igen har sagt, det hele står i, de skal tages i tide, undtagen interaktionen. Og det kan man også se her med Børge, men der bliver ligesom præsenteret, okay, vi har de her mekanismer, der gør sig gældende i Børges liv, og de ytrer sig på den og den måde. Altså, hvordan de ligesom påvirker og interagerer med andre ting, det får man ikke noget at vide om. Så kommer der et nyt kapitel bagefter, der handler om noget andet, så skal vi præsentere for nogle andre mekanismer, hvor det ligesom leder tilbage til noget bagvedliggende. Vi har ligesom urkilden, afgrundens onde ånd. Vi har urkilden med den her afgrundens onde ånd, som det hele ligesom udgår fra, men hvordan de her ting så påvirker hinanden indbyrdes frem i det led, hvor de rent faktisk kommer til udtryk, det hører man ikke rigtig noget om. Og det var så, altså, det er jo netop det, jeg synes, efter i 20 år at have hævdet, at jeg havde sagt det hele, pludselig syntes, at okay, der er en mangel der, og der er faktisk noget, der mangler. Og så kunne jeg jo prøve at skrive en bog om det. Det skulle jeg nok aldrig have gjort, men det havde forsøgt jeg så alligevel at gøre. Men uanset hvor stor en brøler det var fra min side at skrive den bog, så er det jo altså ikke desto mindre den, vi sidder her og er ved at gennemgå. Og lad os gå videre i teksten. Der kommer selvfølgelig et intermezzo her. Og nu vil jeg lige minde dig om noget, du har hørt om i det kapitel, netop omkring Poul og Ejners sværmen for alt, hvad der hedder mærker, tegn, logoer, symboler med videre. Og i den forbindelse har man så lige fået at vide, at blodårene altså løber på en måde der på Pouls organ, så at der altså er lige midt på oversiden noget, der ligner et Y. Og det skal du altså lige huske på overfor det her intermezzo. Her får vi en variant af anden akt af hændelsen, eller efterspillet, hvad du nu vil kalde det, kommer her. Alle sammen syntes, at det var en sjov idé at udstyre de actionmænd med store pikke. Først var det bare med fingrene, men så kom den ægte vare frem. Biver sad på en seng lige over for Poul. Mens Poul stod og kiggede ned på Biver, der lænede sig tilbage, kom Bivers lem ud mellem actionmandens ben. Pouls første indtryk var, at den lignede hans egen på en prik. Det var først, da han fulgte trop og forsynede en anden actionmand med familiestolthed, at han kunne se, hvor meget større han var end Biver. Der med Pouls stillerbasses fævende over sit hovedbrød ud i et gisp. Er du gal? Den er lige så stor som Arnes. Var den virkelig det? Tilsyneladende kun bemærkede størrelsen, ikke slægtskabet. Lige så stor som Arnes? Måske. Men den lignede Bivers mere. Form, farve, de forholdsmæssige proportioner, mellem længder og tykkelse, mellem hoved og skaft, det hele. Der syntes at ligge et skjult øv, og under Bivers imponerede udbrud, som havde han regnet med at skulle imponere Poul, lade sit pragteksemplar fremstå som ekstra imponerende ved at blive betragtet side om side med en ganske lille en. Nu syntes han i stedet at blive lidt for lejen, trak spritværket til sig og lukkede bukserne. Men Biver havde tøvet et ganske øjeblik. Og Poul havde nået at se, at selv det y-agtige mønster af blodåre, der dannede et mærke midt på oversiden af skaftet, var magen til det på hans egen. Nu var den væk, gemt inde i Bivers bukser. Poul ville gerne have kigget mere på den. Ja, det er vel egentlig ikke, fordi der er brug for at sige så meget, for det meste giver vel sig selv. Som sådan en lille fifi ting, så kunne jeg jo nævne, det er ikke noget, folk nødvendigvis tænker over og hæfter sig ved. Men det er jo faktisk meget sjovt, fordi hvis du tænker matematiske ligninger, der er de to hyppigst brugte symboler for en ubekendt, det er jo x og y. Så det er den ene af de to hyppigste angivelser af en ubekendt værdi.
Og det er sådan en lille, ja, altså det er det, jeg siger, det er sådan en lille ting, som det kan understrege nogle pointer, men det er ikke strengt nødvendigt, og det er sådan set lige meget, om man tænker i de baner, ikke? Fordi hovedsagen er, at nu har vi lige fået at vide i det forrige kapitel, at et af de særlige kendetegn ved Poulos, ud over omfanget, det er altså det der y. Og nu står han så og opdager, sådan et har biver også. Og i forhold til alle de her varianter, også kombinationer af mærke og nummer, og jo også det med Shower-Grower-fænomenet, at de kan ligne hinanden i et stadie og ikke i et andet. Og i kapitel haft den der situation, hvor Poul Ejner mødes på midten, men Ejner vil ikke indgå kompromiset og kommer med så med den bemærkning om den rigtige dealer. Og den rigtige dealer, det er jo også en kvalitetsangivelse. Og det er jo meget sjovt, hvis man tænker det sådan, at hvis vi i stedet for at sige mærke og nummer, så siger kvalitet og kvantitet, så er Bivers jo faktisk ikke det bedste fra to verdener. Det er jo faktisk det værste fra to verdener. Det er den dårlige kvalitet i et lavt nummer. Altså, Pouls kvalitet og Ejners kvantitet. Vi overvejede så tidligere noget med Pouls mærke Janus' nummer, men det er absolut ikke uforeneligt. Altså, der er en hel række af indikatorer på, at rent størrelsesmæssigt, at Ejner og Janus er nogenlunde jævnbyrdige, befinder sig inden for samme område. Det er også, at vi har lige i det forrige kapitel hørt om noget med en leg, hvor der er en dobbeltgænger. Altså i form af den her snyder, der giver sig ud for at være kammeraten i den her leg, de har på den her ødegård. Altså dobbeltgængermotivet altså spiller jo en stor rolle i den her historie, hvor vi jo sådan har kunne se flere eksempler på undervejs indtil videre. Men det sjove er jo også, og det er måske det mest bemærkelsesværdige, det mest interessante i alt det her, det er, at da Poul først ser Biver, så er hans første tanke er, nå, den er jo fuldstændig mæsen i. Det er først, da han tager sin egen frem og rent og faktisk direkte kan se forskellen, at han siger, nå, okay, min er alligevel et nummer eller to større. Det vil jo så sige, at Pouls indre billede af, hvordan den ser ud, når han ikke har den fremme og kigger på den, men bare forestiller sig den inde i sit hoved, det er faktisk en formindsket version. Og det bliver jo så ikke mindre interessant af, at hvis vi så lige hopper halvanden år tilbage i tiden, da han står og måler med Magnus, der har han helt klart et andet selvbillede. Dengang så han den som den uovervindelige. Og det vil så sige, at der er altså sket et skred der, hvor hans billede af den, hans indre billede af den og opfattelse af den, helt klart har ændret sig. Og det er jo altså noget på med hans tro på det, han har at komme med, det, han har at byde på. Det har han altså mindre tiltro og tillid til nu. Og der er altså et skred i gang, stille og roligt, ikke noget voldsomt hurtigt skred, det er et stille og roligt skred, men altså i løbet af halvandet år, der er altså sket en forandring. Man får at vide i et senere kapitel, at der kommer et afgørende skillepunkt, at det tager han ligesom det afgørende skridt. Sådan set bare et centralt punkt, en vigtig station, hvad du nu vil kalde det, i en kontinuerlig bevægelse, som fortsætter meget længe, og altså først kulminerer flere år senere, hvor den altså er der, er topper den, eller rettere sagt, det er hans selvtillid. Man kan sige, at opfattelsen topper, men det betyder jo så modsat, at hans selvtillid er helt i bund, og dermed også hans billede af, hvordan han rent faktisk selv ser ud. Vi har flere gange fået at vide, at
Han har ikke verdens bedste øjemål, men vi begynder at få en mistanke om, at det her handler ikke kun om at have et godt eller dårligt øjemål. Det handler også simpelthen om et forvrænget syn, hvor at der er altså, jeg nær sagt, er et par slørende briller på. Altså man kan sige, at der er noget psykisk, der simpelthen griber ind i, hvordan han ser og opfatter verden, og som er medstyrende for, hvad det egentlig er, han ser. Så det er ikke bare et spørgsmål om, hvor præcist eller upræcist hans øjemål er. Der er simpelthen noget psykisk med indenover her. Og det var jo så noget af det allerførste, jeg sagde i det allerførste afsnit, med de her små forbik, de sortes, at det handler netop om, det er inde i hovedet, der er noget galt. Man kan ikke se noget udenpå, men det tror man selv. Og kan altså godt tro det i en grad, som man faktisk selv ser det. Og fuldstændig som sådan nogle anoreksisipier der, ikke? Der ligner koncentrationslejrfanger, og så er de bare overbevist om, at de er nogle kæmpe tykke matroner, ikke? Og ser sig selv sådan. Se, så sker der noget på den anden side af kulminationspunktet. Der begynder det faktisk ganske langsomt at gå fremad. Altså, vi har mødt Paul der i begyndelsen af 20'erne, hvor han jo faktisk virker meget fanget i nogle tvangsbindinger og helt viklet ind. Og så alligevel, så er der nogle få sundhedstegn og nogle tegn på, at der måske alligevel er nogle åbninger og nogle udviklingsmuligheder. Og der er jo det, at da han kommer ud på toilettet, og naboens kæreste står derude, at han faktisk har den der overvejelse, hov, nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke bliver forvirret. Man kan faktisk blive narret. Og der hører man nemlig om, nogle år tidligere, at der er han fuldstændig fanget, og i nogle meget, meget værre tvangsbindinger og selvafstraffende med mekanismer, end han er der i nogle år senere. Altså, nu skal jeg passe på, at ikke afsløre for meget, men jo, der kommer et kapitel, hvor vi altså møder ham lige på kulminationspunktet, da det står aller værst til. Altså, da jeg nu talte vi tidligere om, hvis man skulle diagnostisere, at vi måske er ude i noget med en grænsepsykose, men der kommer altså et punkt, hvor der er han vist reelt psykotisk, stangpsykotisk simpelthen. Men i forhold til det der skred og de der synsforstyrrelser, der kan det jo godt være sådan en lidt sjov ting, at der så er noget, som faktisk er et af de hyppigst anvendte symboler for en ubekendt værdi. For hvad værdien bliver jo ubekendt, hvis den hele tiden er i forandring og er flydende. Og så skal jeg jo så også sige, at Y har været brugt som symbol på mange andre ting, og i mange andre sammenhænge. Altså også typisk som et træ, ikke? At man har stammen og så grenene. Og man kan også sige, at hvis man sådan ser det rent figurativt, så har vi jo noget med et eller andet, der går op, og så deler og spalter sig og går i to forskellige retninger, der peger hver sin vej. Så vi har noget med noget modsatrettet, peger to veje. Og så er det jo meget sjovt, da han står der og spejler sig i biver, som har det samme mærke. At, jamen hvis du ser et omvendt dyr, hvad har vi så? Ja, faktisk har vi meget, meget tydeligt et stiliseret faldersymbol. Videre i forhold til en rent figurativ tænkning, jamen så med X og Y, de ligner faktisk hinanden, de to bogstaver. Og man kunne næsten se et Y som et X, der var brækket noget af, eller et ufuldendt X, at der lige røget ben af. Så vi har noget, der også kan tolkes som det ufuldkommende. Og ja, altså det er nogle små spidsfindigheder, og altså det er jo sådan set ligegyldigt, om folk tænker over det og lægger mærke til sådan nogle små spidsfindigheder, fordi altså de er jo ikke af afgørende betydning for at forstå det egentlige. Det er bare sådan nogle lidt sjove understregninger af de pointer, som man